det er store personligheder, du arbejder med, ikke? Altså mange af dem er store personligheder, fordi de er rigtig dygtige til det, de gør. Er det ikke svært at få så store personligheder til at arbejde sammen i team? Altså den enkelte pragtpræstation som et teamwork, det lyder som lidt af en udfordring. Jamen det kan da også være en udfordring nogle gange, men altså det er et spørgsmål, om man sætter nogle regler op, og så sørger for, at folk de overholder dem. Og jeg synes jo, det vigtigste er, at man forklarer, at man er et team, og man skal hjælpe hinanden, og der er ikke plads til, at der er store egoister. Fordi at, selvom vi ved, at Alberto, han skal nok vinde cykelløb ligegyldigt hvad, men det er jo vigtigt, at han har et team, også når lokummet brænder, og de er der for ham. Så det nytter ikke noget, at vi kun har fokus på ham. Vi er nødt til også at have fokus på hans skyts. Og alle, der hjælper ham derude. Ja, det er. Og det er jo, hvis jeg skal give et eksempel der, altså det for eksempel da vi kørte Vueltaen her sidste år, hvor at, der var mange, der sagde, men nu vinder han ikke. Nu kan han ikke vinde. Og hvor jeg blev ved med at presse dem med, at sige, lad os holde fokus, lad os blive ved med at bevare koncentrationen, og lad nu være med at give op. Og på et tidspunkt, der var de faktisk ved at være lidt godt trætte af mig. Jeg blev ved med at presse mig, og jeg hørte i radioen nogle gange, Bjarne, hold nu op, ro på. Og jeg kunne mærke, at de følte sig presset. Men jeg vidste, at hvis vi bevarede fokus, så kunne vi gøre forskellen en dag. Og forskellen på, at vi vandt, var en dag. Fordi at Alberto, han havde fokus hele tiden. Og den dag, da Katusha sov, og ikke var forberedt 100%, men der var vi klar. Og det er motivation, hold fokus. Og der tog vi med bukserne ned, da de tog lidt for let på det. Og så havde vi en plan, og vi var godt forberedt. 2 spørgsmål, som hvis vi lige kan tage dem samtidig, og så går vi videre. Ja? Jeg tænker på, at en person som træner så utroligt meget, som man gör när man cyklar. Hvordan passar ni på den personen hvis den blir skadad? Alltså man har lagt ner riktigt lång tid på att träna och så blir man skadad och man kanske inte kan cykla mer. Vad är din roll i det då? Vad är ditt ansvar och hvordan passar du på den personen? Definere reglerne. Så spørgsmål om, hvordan I definerer de regler, I arbejder efter, og så om, hvordan I passer på folk, som måske er kørt ned eller ligefrem skadet? Jamen altså, reglerne er jo sat ud fra en filosofi. Og det er jo en filosofi, som jeg har nok ført ind på holdet år efter år. Og jeg vil nok sige, der er blevet bygget op med holdet i de seneste 12 år. Så det er reglerne. Og skal skrive dem ud, det er nogle gange lidt svært. Ikke? Men man kan sige, at filosofien er at arbejde på en bestemt måde. Og det er at leve ud fra de værdier og værdigrundlag, som vi har på holdet. Og først og fremmest være et team. Arbejde for hinanden og hjælpe hinanden. Jamen altså, og så kommer jeg over til dit spørgsmål. Det er jo nogle gange svært at vide lige præcis, hvornår har en brug for pause, hvornår har en brug for at blive presset, og hvad gør man, når der er en skade? Hvad er det rigtige at gøre, hvis du har et skadet knæ? Hvor mange dage skal du holde pause? Hvad kan du gøre? Der prøver vi at hjælpe vores ryttere så meget vi nu kan i det setup vi har. Og vi prøver på at have et top professionelt setup, et system som vi tror på fungerer, som giver den mulighederne for at have de bedste ting omkring holdet. Og det er lige fra træning til kost, det bedste materiale og så videre. Og vi så hele tiden for, at de er optimale i hver en henseende i forhold til forberedelse og de ting, vi nu kan gøre omkring for at optimere dem. Og
er der en, der har et skade, jamen, så må vi jo tage os af det. Og der har vi jo så selvfølgelig også læger på holdet til at give diagnoser og sige de ting, der skal til. Vi skal tale lidt om det næste tema. Det er simpelthen holdet i år. Du har sagt på et tidspunkt, at det er et stærkere hold end i 2012. Hvad er forskellen på dit 2012-hold og så cykelholdet her i år i 2013? Jamen, forskellen er først og fremmest 11 nye ryttere. Og det er jo, skal man sige, det er 30%. Mere end 30% af holdet, der er skiftet ud. Og det er jo væsentligt. Men det har vi også følt, at der har været nødvendigt for, at holdet de ligesom skulle blive stærkere. Og det, der har været vigtigt, det er at skabe et stærkt hold omkring Contador. Og et hold, som kunne supporte ham til at vinde de store løb, forhåbentlig. Selvfølgelig skal der også økonomi til det. Og nu har vi heldigvis så gode sponsorer, som supporter os godt. Og også har samme filosofi, hvad det angår, at vi gerne vil have et stærkere hold. Og der synes jeg, at vi har lavet væsentlige forstærkninger i år. Blandt andet med Nicolas Roach, Roman Kreuziger, Michael Rogers, som helt sikkert er folk, der kan gå ind og støtte Alberto til i bjergene og de store ture, men også ryttere, som individuelt, når Alberto ikke er til løbende, kan gå ud og lave resultater for dem selv. Og det bliver lidt spændende at følge. Derudover så har vi jo fået Mati Porchal tilbage, som synes jeg selv er ret fantastisk, og det er jeg utrolig glad for. Vi har en Benati, så de to i klassikerne synes jeg, at det er et godt bud. Derudover så har vi fået ryttere som Roy Sutherland, Oliver Sauk, Petrov og der er et par andre ryttere, som er med til at skabe bredden, som jeg føler er virkelig vigtigt for os i forhold til det. Men der er nemlig nogen, der har spurgt, hvordan, altså det er jo ligesom en virksomhed går ud fra, hvordan finder du og udvælger de ryttere, som for eksempel er kommet på i år? Altså, hvad er det, hvordan arbejder du med at finde de rigtige, og så selvfølgelig signe dem? Jamen altså, det er jo ligesom, nogle gange kan det være ligesom at spille på markedet og købe aktier. Nogle gange, så man køber en aktie, fordi man tror, den er god. Og jeg køber også en rytter, fordi jeg tror, han er god. Og forhåbentlig så virker det og giver et godt afkast, men nogle gange så gør det jo ikke. Men sådan er gamet jo. Men jeg har jo selvfølgelig valgt at tage en Alberto Contador på holdet, og når man så har det, så er man også ligesom forpligtet til at have noget omkring, til at kan støtte rigtigt. Og jeg føler mig frem, og så ser hvad har jeg brug for til at give ham den bedst mulige støtte? Hvilke typer har jeg brug for? I forhold til selvfølgelig alt overskyggende Tour de France, som er utrolig vigtig, og det er vores store mål, den vil han vinde. Vi vil vinde. Så jeg skal se, okay, hvordan er ruten? Jeg har en rimelig god fornemmelse af, hvordan ruten kan være. Der er nogle etaper, hvor han skal beskyttes på det flade. Der er nogle bjergetapper, der er holdløb måske, osv. Så ud fra det, så vælger jeg jo så at tage rytter ind, som jeg ved vil kunne sidde med ham i bjergene. Jeg ved, der kan beskytte ham på det flade. Og måske eventuelt køre et rigtig stærkt holdløb. Derudover så er det jo vigtigt, at jeg har rytter, som kan være repræsenteret igennem hele sæsonen, som kan lave resultater, også når han ikke kører. Vi vil gerne være repræsenteret i klassikerne. Så hvis man tager holdet sidste år, så var det måske lidt snæversynet med Alberto, og i en periode, hvor han ikke engang kunne køre cykelløb. Så det var jo selvfølgelig lidt krise. Og så havde vi en mand til klassikerne i Nick Nøjens og styrter, og er ude af klassikerne. Og så var det løb ligesom kørt. Ja. Så gælder det om at klare sig så godt, man nu kan, med det man har. Men i år har vi været så gode og heldige, at vi har været i stand til at få ryttere, som kan være med til at styrke holdet generelt. Jeg var nede og besøgte rytterne under Tour de France på anden hviledag.
Der var en fantastisk stemning på holdet. Altså, jeg har været nede i et par år, siden vi blev sponsorer, og jeg har aldrig oplevet så god stemning blandt rytterne som i sommer. Er det samme i år? Forventer du dig det samme i år? Eller er det nogle helt andre typer, der er på holdet i år, så der kommer en helt tredje stemning? Jeg synes generelt, at vi har en god stemning på holdet. Fordi at for mig er det alfa og omega, at vi har en god atmosfære. Og igen er det noget, som hænger sammen med motivation, som vi snakkede om før, at for at de er topmotiverede, så skal der også være en god stemning. Og den får du selvfølgelig af det, du giver dem, og de rammer, du sætter op. Men du får den også af de rytter, som du får ind, og det personale, du får ind. Og det er jo sådan noget, vi vælger med omhu, at vi tror, det er nogen, der kan være med til at bidrage. At det er ikke nok på det her hold kun at være en god cykelrytter, men du skal også have en god personlighed. Du skal være med til at bidrage til holdets stemning, og det tror jeg er vigtigt for virksomheder, altså enhver virksomhed. Som jeg sagde før, jeg føler egentlig, at vi altid har haft en god stemning. Der har måske været et enkelt år i 2010, hvor stemningen var mindre god. Fordi stort set der var det halve holdet synes, de skulle køre med deres venner på et andet hold. Og så er det sgu lidt svært nogle gange. Men det er jo så sjovt, ikke, at de gutter i dag, der kommer de jo tilbage, nogle af dem, og nogle kommer og siger, ja, det er først, man forsvinder, man finder ud af, hvor godt man havde det. Og det er jo rart nok, fordi at stemningen er blevet. Den kunne de ikke tage med. Ja. Så det er jo det gode ved det, og det er jo noget af det, der er vigtigt i en virksomhed, at du kan skabe en kultur, som hænger ved, også selvom du udskifter medarbejdere. Ja.